Vi sidder her på pladsen midt i Mexico City. Efter at have cyklet noget, der minder om næsten 12.000 km, 11.707 præcist. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Jeg sidder her og drikker en øl, slapper lidt af, nyder stemningen. Der er julepynt over det hele. De har lavet en kæmpe skøjtebane midt på den her store plads. Og jeg sidder bare og slapper af og tænker lidt over, hvad jeg skal gøre. Det er lidt antiklimaks, at være helt ærlig. Turen er færdig. Jeg er nået frem til Mexico City. Og det har været 6 måneder, der har været ekstremt fede. Lidt over 6 måneder faktisk. Jeg har oplevet en masse, og det har været helt vildt fedt. Men nu sidder jeg her. Og jeg er super glad. Det har været en vild oplevelse. Og jeg synes lige, jeg vil filme øjeblikket. Så jeg er ude. Bogstaveligt talt ude af den her cykeltur. Så farvel.